ligesom den her. Og det gror fantastisk. Lige med undtagelse af min franske ekstragon. Den gror faktisk baglæns. Det skyldes, at der har været dræbersnegle på spil. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan bruge sådan et kovertape til at komme rundt om, og som bliver brugt som en slags barriere for, at dræbersneglen ikke kan kravle op og spise de urter, som jeg gerne skulle spise.